Når du skal split så er der tre ting, som er meget vigtige at huske på. Den første den er, at du skal kun køre én test ad gang med det samme mål. Det vil sige, at når du har en split test på sitet, jamen du kan sagtens køre flere ting, som du vil teste samtidig. Det er bare vigtigt, at der kun er én test med det samme mål. Så det vil sige én test på order, én test på nyhedsbrev og hvad det nu er, du skal teste af. Derudover så er det meget vigtigt, når du split tester, at du evaluerer hver eneste gang. Det vil sige, når du kører en splittest igennem, jamen, så sørg for at få skrevet ned i et regneark eller et Word-dokument eller et eller andet, hvor du så skriver, hvad er det, du har fundet ud af? Hvad var tesen? Og hvad var, og hvad var så resultatet af den her test? Her? Så når du skal i gang med den næste test, jamen, så kan du se, hvad er det egentlig, vi har fundet ud af tidligere. Når du så arbejder med det i et år eller to, jamen, så undgår du også at lave de samme tests igen. Så er en sidste ting, det er, hvis du arbejder i en større virksomhed, eller du har nogle kollegaer, nogen, der arbejder sammen med, så sørg for at inddrage dem i det her testprojekt. Splittest er sindssygt sjovt, når folk de forstår, hvad det går ud på. Og dine kollegaer, eller din partner, eller sælgerne i huset, eller hvem der nu er, synes også, det er helt vildt sjovt, hvis du lige får dem fortalt, hvad det er, det går ud på. Og de kan komme med rigtig mange gode inputs til, hvad det er, der skal testes af. Så sørg for at inddrage virksomheden.